Husker du, hvad du sagde? Om han var død? Du ønskede ham død. Jeg tænkte kun her, om han var... Du har ønsket ham død. Men har du ønsket det sådan, at han måtte dø? Marty! Havde du magt til at ønske ham død? Svar mig. Det er jo bålet, du jager mig ind i. Havde du magt til at ønske ham død? Spørger jeg. Kom til dig selv, Martin. Jeg elsker dig. Jeg elsker dig. Det er min eneste brøde. Du ønskede ham død. Gør mig ikke vanvittig, Martin. Du må tro mig. Jeg er ikke skyld i hans død. Kom. Sig det her ved hans bror. Martin, jeg er ikke skyld i hans død. Tror du mig nu? Ja. And